Velkommen tilbage her til Familiekanalens studie. Vi har nu Svend Erik Eng med os, og han er historiefortæller. Velkommen til dig. Tak. En historiefortæller, hvad laver sådan en? Fortæller historier. Fortæller historier? Ja. Men bare sådan derhjemme til børnene, til godnathistorier? Eller? Ja, de gider ikke at høre flere, så det er ikke der, jeg gør det. Nej, det er bestemt ikke. Og det passer heller ikke. Jeg har jo en søn, som jeg hele tiden snakker historier med og fortæller historier i bilen. Og han er 13 år stadigvæk, så kan han finde på, hey far, kan du ikke lige tage en ved nattebordet? Jo, så får vi en god historie sammen. Ja. Men det vigtigste, jeg går og laver, synes jeg, det er at fortælle historier der, hvor at mennesker er. I skoler, på virksomheder, i alle mulige steder, hvor der er nogle mennesker, som samles som et eller andet, så er det tit og ofte, de godt kunne tænke sig at blive underholdt. Så kommer vi jo forbi og underholder med en god historie, og gerne en, som giver lidt glæde og lidt latter, men også en lille smule forundring. Det kan jeg godt lide. Jeg kan godt lide at både at have den der morsomme del, men også at den sådan lige sådan, hvad var det, der foregik der? Hvorfor fortæller han den slags historie? Så bliver jeg jo også inviteret en gang imellem til, hvis der er nogen, der gerne vil noget specielt med en historie. Hvis de gerne vil, for eksempel i en virksomhed eller en organisation, de kunne godt tænke sig at finde ud af, hvad er egentlig det går og laver, og hvad skal de gøre i morgen? Jamen, så kommer jeg forbi, og så spørger jeg dem sådan meget enkelt, på et eller andet tidspunkt, så har du oplevet noget, der var sjovt. Kan du ikke fortælle ham, der sidder lige ved siden af om det? Og så kommer fortællingen i gang, og så prøver vi at skabe nogle retninger for det, sådan så at det ikke bare bliver, fordi det er så hyggeligt. Det er det jo, vi sidder her. Ja, for en god historie. For en god historie, og det bliver lynhurtigt til, at folk har det godt. Ja. Kommer længere ned i sædet, kommer sådan, nu skal vi have stunden der, hvor... Ja, det er da rart. Det er da rart at tænke på alle de gange, hvor man har fået fortalt en god historie. Ja. Men når du fortæller historier, er det så altid sådan med virkelige liv og rigtige hændelser og fakta og sådan nogle ting, eller er det troldmænd og drager og konger og prinsesser? Det er det hele. Det er det hele? Ja, det er dem alle sammen. Jamen, så længe en historie er god, og den interesserer mig. Det er jo sådan set det allervigtigste, synes jeg, det er, at jeg har en fornemmelse for, at dem, der lytter, synes, det er spændende, men det skal også være sådan, så jeg tænker, hold da op, hvad er det lige, der sker med den underlige historie med troldmanden, som er ude på det magiske univers, eller ude på havet og i sin båd, og hvorfor er han der alene, og er der ikke nogen, der kan redde ham? Så bliver jeg pludselig interesseret. Jamen, hvordan kan den historie ind? Det er jo... For mig set det allervigtigste, det er, at jeg er nysgerrig. Men så, jeg fortæller også om, dengang jeg var en dreng i Glostrup. Jeg kommer fra lige uden for København, 13 kilometer derudefra. Der er jeg født og opvokset i sådan det typisk arbejderkvarter, sådan røde, store blokke der. Der var der jo Tyggekaj for eksempel, som jeg nogle gange fortæller om, hvordan han, når man kom ned i kælderen der, så satte man cyklen, så blev der pludselig helt mørkt. Der manglede den røde lampe. Det var fordi Tyggekaj var sur på en, og så fik man bare på hovedet. Okay. Og det synes ungerne, det er ikke den verden, de kender. Nej. Men de synes, det er spændende at høre om, hvordan det er at gå op til slagteren og købe for 1 krone flæskesvær. 1 krone flæskesvær? Hvad snakker han om? Ja. Hvordan kan det koste det? Ja. Men det kostede det jo dengang, jeg var en knejt. Ja. Så den slags historie fortæller jeg også til... Men dem, som du sådan fortæller historier til, er det hovedsageligt børn så, eller er det hovedsageligt voksne? Det er begge dele også. Det er også begge dele? Ja, det er også begge dele. Altså skoler kommer vi tit ud på, blandt andet noget, vi kalder fortællerangreb. Ja. Det er meget populært. Der er 3 fortællere, der kommer ud på en skole. Så kommer vi ind i klasseværelset. Lærerne er forberedt, så det er ikke nogen, der kidnapper ungerne lige pludselig. Så vi går ind og siger, hør børn, nu skal I høre, det der tyske, det er rigtig spændende, men nu kommer der lige en fortælling, som måske kan give en ny vinkel, eller gøre et eller andet ved det, eller bare det, at de sidder og lytter. Ja. Første gang vi kommer ind, hvis jeg kommer ind, og er den, der starter på morgenen, jamen, så er de sådan lidt, hvad er det? Men da vi så kommer anden gang, fordi så går jeg jo videre med min turnus der, og der har der været en før mig. Så er det, hey, skal du fortælle historie? Ja. Og tredje gang, så er det snart lidt fejl, der står de nærmest i døren og siger, hey, er det jer der? Hvad laver I? Og sådan noget. Ja. Så der bygger vi sådan en stemning op i løbet af en hel dag, og det er super spændende. Men så bliver jeg jo også, så kan jeg jo smadret godt lide at fortælle udenfor. Det synes jeg er rigtig, rigtig fint. Ja.
da Kongens Have havde deres store, de havde sådan en stor blodbøg lige ved Rosenborg Slot. Der var der 70-80-100 mennesker hver evig eneste aften, vi bød ind. Så var der 2-3 fortællere, der kommer, og så stiller vi os med ryggen op mod stammen der, og så sidder folk inde under kronen, og Rosenborg bagved, og solen går ned. Og ligesom det skulle være. Det lyder rigtig rart. Ja, det er virkelig også bare fantastisk. Og folk drømmer, det gør de jo, når de fortæller, for at fortælle en historie. Det er sådan tydeligt. Så ligger de sådan på tæpper, eller har noget kaffe med. Man ser, hvordan de sådan smyger sig ind til hinanden, hvis det bliver sådan en kærlig historie. Eller sådan. Man kan, der er få, han siger et sted, at det er ligesom at spille på et instrument. Sådan, som publikum, ikke? At du prøver at se, hvad det er for en tone, lige rammer ind der, så og så spiller de tilbage til dig. Du er jo også du er jo meget afhængig af, at de gider lytte til dig. Ja, for sådan da. Det er sandt. Men nu har du nævnt nogle gange, at så er I lige en 2-3 fortællere. Ja. Er det sådan er det en form for klub, I har, eller er det bare et sammenhold, eller er det, hvordan virker det? Jamen, der er vel 200 fortællere i Danmark, eller sådan noget. Jeg ved ikke rigtigt. Lejre Fortællerfestival var jo, da den foregik i 14 år, tror jeg, eller den, før de lagde den ned her i sidste sommer. Okay. Der var jo 110-20 stykker, som kalder sig selv fortællere. Det kan godt være, at de har en profession som folkeskolelærer eller andet. Og så kommer de så der ned i forsøgscentrene dernede. Det er sådan, der er en masse jernalderhuse og alle mulige ting dernede, som man kan fortælle under træer og hvad ved jeg. Og så dukker der ret mange mennesker op, fordi det er blevet kendt, at der kommer der fortællere. Og så skal der er jo Fanø Fortællerfestival her, lige over på den anden side af vandet. Ja. Og der kommer vi jo også en 7-8-9-10 stykker i april måned hvert år. Og det er jo også for at mødes og blive inspireret af de andre fortællere. Ja. Altså, det er jo jeg ved ikke, om du kan forestille dig sådan en aften, efter det hele er overstået, og vi sætter os ned med en kop kaffe eller med en lille glas vin. Ja. Der bliver jo snakket, det er jo... Ja. Men bliver der stadig så også fortalt historier, når I bare sidder og hygger? Ja, for sådan. Okay. Ja, der er ikke stop på det. Nej. Så vi er jo et løst sammenhæng af fortællere, og så er der grupper rundt omkring i landet, som mødes en gang om måneden eller hvad, og udfordrer hinanden. Jeg var selv med til at skabe noget, der hedder Brætterakademiet en gang, som var dansk og svensk. Vi mødtes en gang om måneden og var hårde ved hinanden, det var det. Men det er også en måde at udvikle sig på, ikke? Ja. Altså, nu har du fortalt den historie 7 gange. Altså, kom nu videre, eller kan du ikke lige prøve en gang at se her, det er udviklet dig. Det er de samme mønster, du laver hver gang, når du laver fortællinger. Nu skal du i gang med noget. Vi prøver at lave noget overraskende, prøv at starte med slutningen, eller begynde et andet sted, eller nu har vi hørt om din mor 1000 gange. Altså, kan du ikke komme nu videre ud af sporet? Men hvis jeg nu skulle blive en dygtig fortæller, for jeg går ud fra, at det slet ikke er så ringe endda at kunne fortælle historier. Hvordan bliver man, hvad er nogle af de ting, man skal vide for at kunne være en god historiefortæller? Hvis jeg havde hemmelighed, det ville jeg så ville jeg måske være en ret populær herre derude, ikke? Fordi det er jo meget noget, folk efterspørger. Men der er vel en gylden regel, og det er, at du kan kun lære det ved at gøre det. Okay. Altså, det er den eneste måde, man kan lære at fortælle historie på. Man kan godt gå på kurser, og det synes jeg også er spændende at komme ind på nogle af de der kurser. Men der er kun en måde at gøre det på, det er teste. Hvis du har nogle børn, så prøv at se, om du ikke kan slippe bogen, lægge den væk, og så i stedet for at fortælle fra dit eget liv, eller fortælle et eventyr, eller fortælle en, du selv lige skaber med de der børn. De der børn kan enormt godt lide at skabe historier, og det bliver tit noget. Det er jo, det vil du opdage, hvis du begynder på det. De bruger det som en måde at forstå den virkelighed, de er en del af. Ja. Så bruger de det til at flette det ind med dragen og monstret og alt det andet der, og så kommer der pludselig noget ind om en usikkerhed med, der var en rød cykel, og den vil hun gerne have, og bla bla bla, og så skal dragen cykle på en rød cykel, og pludselig opdager du, at du er ved at fortælle om noget, som egentlig er fra virkeligheden, men du fører det ind i fiktionen, og så begynder det at blive lidt sjovt. Det gør det, så er der knald på. Men kan børn godt se forskel på, hvad der er virkelighed, og hvad der ikke er virkelighed? Bestemt. Så jeg må godt tage min hverdag og sige,
sådan og sådan og sådan, det har jeg oplevet, og så mødte jeg lige præsidenten af USA og sådan nogle ting. Og så, ja, de griner bare af dig. De griner bare af dig og tænker, ja, det er da god med dig. Ja. Altså det er klart, at der er forskellige roller. Jeg lavede på et tidspunkt noget, der hedder en god historie, der underviste en masse lærere. Så sagde jeg til dem, nu skal I fortælle en sand historie og en løgnhistorie, så skal I komme tilbage og fortælle os, hvordan det var. Så var der en af de der lærere, der kom tilbage, og så sagde hun, nu skal I høre. Jeg prøvede at få dem til at forstå, at det var en løgn. Men det var helt umuligt. De måtte da forstå det, fordi hun er lærer. Hun fortæller altid sandheden. Og så begyndte hun at fabulere og svinge rundt med den der historie, og tænkte, nu må de færre en til en af pigerne sige, det er da vist ikke helt rigtigt. Nej, tak skal du have. Det er løgn, det jeg har fortalt de sidste næsten 8 minutter her, men fordi der er den der tillidsforhold mellem lærer og så kan lærerne, men som forældre til børnene, så ved de jo godt, når du begynder at fortælle om præsidenten, der kommer vadende og trådte over fødderne, og du kan se hele og trykket på foden, og så var det i virkeligheden købmanden dernede, der kom til det, men fordi du lige fletter den ind med præsidenten, så sidder de bare og griner, eller tænker, der er far igen. Og sådan er det jo også med voksne. Voksne ved jo også, når det er fiktion, og hvornår det ikke er. Ja. Og det er jo en af de ting, der er drønspændende ved fortælling. Det er, at du kan hele tiden ligge og drøne rundt mellem de der forskellige... Nu er det historie, nu er det sandhed, nu er det inde i historien, og man kan dykke ned i fortællingen på mange måder. Ja. Og det... Jeg var ansat på en skole her, og det var drønskægt at være skolelærer. Det synes jeg også. Der var der nogle gange, de synes, at Churchill måske ikke var lige det, de var kommet for, og sådan. Men altså, det skulle vi give igennem, og så lovede jeg min historie til sidst. Og så fortæller jeg så en af mine fortællinger om aften skal jeg ind under Bådebøens krone i Kongens Have, og der er forårsfortællinger, og en af de historier, jeg ville fortælle den aften, var en, jeg selv havde lavet, som handlede om en flot fyr. Rigtig flot fyr, holdt op. Sådan et cykelbud. Og han var spændstig og smuk og kraftfuld og flotte lår og havde sådan en lille krølle og sådan en lille drenge ansigt og sådan noget. Jeg kunne se Sara, hun var helt væk. Hun var fuldstændig forelsket. Men da der var en krimi, så skal jeg jo slå ham ihjel på et eller andet tidspunkt. Ja. Og så hende, han er ved at forføre, kigger op på sådan en hel række med knive. Og der kan jeg se Sara, hun er helt væk. Hun sidder bare og kigger på mig. Og så lige pludselig kan jeg se, at hun forstår, hvad det er, jeg er ved at lave. Jeg er ved at slå ham ihjel. Og så rejser hun sig op. Ja. Og så siger hun, det gør du ikke. Det der, det gør du bare ikke. Og så går hun. Ja. Hun vil ikke have den slutning. Nej. Hun vil have, at de to, og ham, og han er flot, og det går. Yes. Hun har en lykkelig slutning. Og fordi hun kender mig, og fordi hun ved, det er mig, der har lavet fortællingen, så kan hun bare lynhurtigt bryde ind i den fortælling og sige, stop. Ja. Svend Erik, det gør du ikke. Ja. Du får ikke lov at slå ham der ihjel. Det gør du bare ikke, sagde hun bare lige på mig. Ja. Og så skrev hun. Okay. Fik du ham så slået ihjel for resten af klassen? For resten af klassen fik, og de sad jo og var skuffet, fordi de synes, det var en ret besindet tåbelig historie. Det er meget bedre, den hun laver. Ja. Så har han meget mere at styr på, at hey, de skal da mødes. Og det der er en fin møde med en cykelbud og en revisor. Det var en statsautoriseret revisor, som så mødtes der. Og det kunne da godt komme til musik. Hvis du nu skulle fortælle mig en historie, vil du så kunne fortælle en historie, som var så kort på 3 eller 4 minutter? Ja. Det vil du gå. Ja. Vil du prøve? Ja. Der var en købmand i Bagdad, som sendte sin tjener ned på markedet for at handle ind. Og der går ikke ret længe, så kommer den her tjener tilbage, og han er fuldstændig opløst. Han er helt vild i blikket og råber til købmanden, at han bare bliver nødt til at have en hest. Giv mig en hest her, jeg bliver nødt til at tage til Samarra i aften. Jeg kan ikke være her i Bagdad. Og købmanden spørger selvfølgelig, hvorfor det? Hvad er der sket? Jamen nede på markedet, der så jeg døden. Og han løftede hånden truende af mig. Giv mig en hest, så jeg kan komme til Samarra. Og købmanden siger, så må du få min hest. Og så rider han afsted tjeneren for at komme til Samarra. Købmanden har ikke fået hentet ind, så han tager sin kurv og går ned på markedet, og der står døden. Og så går købmanden hen til døden og siger, du er død? Ja. Jamen, hvorfor løfter du hånden truende af min tjener? Nej, det gjorde jeg ikke, siger døden. Nej. Det var ikke truende overhovedet. Det var for forbavselse af at se ham her i Bagdad. Jeg skal jo mødes med ham i aften i Samarra. Okay. Fint.
Så det var sådan en vinketur i stedet for? Ja, det var en vinketur, ja. Cool. Det synes jeg, det er en sød, skæg lille historie. Ja, en sød lille skæg historie. Den er der så blevet lavet i mange versioner, og en af dem, det er som, vi var det der hold af fortællere, og vi gav hinanden til nogle udfordringer. Lidt ligesom når Lars von Trier og de laver dogmefilm der. Ja, når de lavede de der benspænd. Nå, ja. Ja, hvor de lavede det der, hvor, hvad han hedder, Jørgen Leth der, og Lars von Trier. De lavede sådan et benspænd, hvor de gav hinanden nogle udfordringer, som var svære at løse. Og det gjorde vi. Og en af dem, det var at lave sådan en historie. Kan du lave en historie, der minder om den her historie? Og så lavede jeg en historie om en guldfisk, der er i sådan en blender, der sejler og svømmer rundt der. Ja. Og der kommer så en masse børn der forbi, og det er temmelig uhyggeligt at være guldfisk, når der kommer børn forbi, der kan trykke på sådan en knap, og så siger det bare... Ja. Og den tror hele tiden, den skal dø, men det sker aldrig. Okay. Jakob kommer også, og Jakob, han er sådan en... Han har mor i øjnene, men han tager den ved siden af. Okay. Den overlever hele vejen, indtil at udstillingen skal pilles ned. Og så står de lidt, hvad skal vi gøre med alle de der guldfisk der? Og så siger direktøren, har vi ikke en kat? Har vi ikke en kat? Og du kan se, det er den samme historie, det der prøver på at undgå døden, og så kommer det bare smart til allersidst. Ja. Så opbygninger af historier kan man hele tiden bare kopiere og sige, hvordan var det egentlig? Den er bygget op, den fortælling, jamen, så kan vi jo lave en ny historie. Ja. Hvor godt tror du, det er for forældre at fortælle godnathistorier til deres børn? Det er godt. Det er godt. Og hvorfor er det det? Jamen, altså Einstein blev engang spurgt, hvad skal jeg gøre for at gøre mit barn klogere? Jamen, du skal fortælle historier. Jamen, altså prøv en gang at høre. Hvad skal jeg gøre for at gøre det endnu klogere? Altså virkelig klogt, så skal du fortælle nogle flere. Det var hans svar. Og det er sådan et svar, jeg har gået og tænkt over mange gange. Hvad er det egentlig, man lærer børn ved at fortælle dem historier? Og jeg tror, at det, som hurtigt kan siges, det er empati. Altså, du lærer at sætte dig ind i mange menneskers skæbner ved at få fortalt historien. Det er jo også godt at læse, men der sker noget specielt, når man fortæller, fordi det er ligesom om, at man kan lave sådan et rum. Jeg kan se på dig hele tiden. Jeg kan være i det rum sammen med dig. Du forsvinder en lille smule ned i bogens rum, og den er også givet på forhånd. Ja. Selvom du næsten kan den udenad, så er det ikke de samme ord. Du kan ikke lave den samme betoning. Det bliver pludselig vigtigt, det der sker mellem den, der lytter, og den, der fortæller. Ja. Fordi den, der lytter, kan lige lave, bare ved et nyt åndedræt, eller ved en ny oplevelse i løbet af dagen, så vil barnet opleve, nej, der sker noget nyt med far i dag. Og far er også lidt stresset. Hvad er det nu? Hvad sker der her? Og det er en helt anden slags historie. Ja. Så du lader dig påvirke af både den, du er lige på det her tidspunkt, og så situationen. Og det gør, at man pludselig oplever en kraft. Ja. At jeg får simpelthen som lytter en fornemmelse af, at jeg kan være med til at påvirke historien. Ja. Og det tror jeg er en meget, meget kraftfuld oplevelse, at vi kan være med til at påvirke også vores egen skæbne, og der er der jo også i næsten alle fortællinger, at man kan gå ind, men bare det at sidde der og fortælle, det er en stærk oplevelse sammen. Det skal gøres. Ja, selvfølgelig. Et er, at fædre og mødre, de læser eller fortæller historier for deres børn. Men det tjener de jo ikke penge på. Tjener du nogensinde penge på at tage ud og fortælle historier, eller er det bare fordi, det er hyggeligt? Nej, jeg tjener penge på det. Du tjener lidt penge på den gang? Jeg tjener penge på det, ja. Okay. Er I, nu nævnte du, at der var 100 stykker, som var historier. Nej, det er ikke professionelle historier alle sammen. Det fortæller alle sammen, det er det ikke. Og jeg vil heller ikke kunne leve af kun at fortælle historier. Jeg underviser også andre mennesker i, hvordan man gør det. Okay. Det er jo blandt andet, tager jeg til Sverige en gang om året, og har sådan et hold af folk, der kommer som på en uddannelse. Det er lærere, tit er det lærere, der gerne vil lære. Ja. Hvordan gør vi egentlig vores undervisning en lille smule bedre? Igen på den der skole der, jeg sidder sammen med en dansklærer, som skal igennem med noget omkring romantik. Altså romantikken, mand. Og så knaller de hovedet ned i bordet og er så uinteresseret. Ja. Altså, hvad kommer øens lad os ved, ikke? Altså, ingen mand. Altså, jeg forstår ingenting. Ingen mand. Og de gør grin med det. Det gør de. Ja. Og der prøver hun så at give dem en tekst omkring noget med, hvordan fattigdom var. Og det er tydeligt, at det kan de ikke forholde sig til. Ja. Så på et tidspunkt er jeg siger noget med sigøjnere.
Fordi det kan de forholde sig til. Det er dem, der er fattige, og de stjæler lidt, for han det lader til. Og der bliver jeg sådan en lille smule sådan, hey, hvad er nu det her for noget? Det er et underligt spor, men jeg kan mærke det er fordi de ikke kan sanse det. De kan ikke farve det, de kan ikke have det ind i hovedet. Og der bliver du nødt til, eller det synes jeg i hvert fald, jeg bliver nødt til at give dem den her sanselige oplevelse. Ja. Hvor jeg sagde til dem, jamen prøv en gang at høre, I kan ikke forestille jer det, som børn i Danmark, at leve med rotter. Når du gik ud på gaden, jamen, så var der rotter på gaden. Sådan er det. Du kan ikke forestille dig, at skulle skære det mugne brød bare lige væk og smide det væk, men spise resten. Du kan ikke forestille dig at kunne spise brød og ikke have noget andet. Så jeg giver dem den her sanselige oplevelse, som jo er en del af fortællingen. Fortællingen har jo altid billeder og logik. Det står sådan ligesom at pulsere sammen. Ja. Og det der med billederne eller sanseligheden, det kan jo også billeder kan både være lugt og lyd og alt muligt andet. Ja. Det gør så, at pludselig bliver de trukket ind på en anden måde i undervisningen. Og det er der mange lærere, der efterspørger. Ja. Der er helt vildt mange, der gerne vil sige, jamen, hvad er egentlig for noget, du kan det her? Nå, jamen, det er noget med pauser, for eksempel. Rytme i sproget er vigtigt, og sådan nogle ting. Ja. Altså, kommer de til. Jeg vil jo synes, at hvis jeg havde haft en lærer til faget historie, som rent faktisk kunne finde ud af at fortælle det, som en god historie, altså med de fakta, der var, mens så det var spændende og vedvarende, så er der rimelig sikker på, at jeg havde nok husket lidt mere om, hvad Napoleon var, og hvad han lige gjorde, for at tage det som eksempel. Men jeg går ud fra, at du har prøvet rigtig, rigtig meget i forhold til med historie og ting og sager. Er der nogle ting sådan i støbeskeen, og tænker, det skal være sjovt at prøve, og det kunne jeg godt tænke mig at være en del af? Jamen, jeg blev engang interviewet af en, der hedder Karen Dietz, der laver noget omkring organisationshistorie. Spurgte mig, hvad ville dit store projekt være, hvis du fik lov til at vare drømmen? Så sagde jeg, jeg kunne godt tænke mig at gøre den europæiske drøm virkelig for almindelige mennesker. Ja. Det er temmelig stort, sådan ligesom, hvad er den europæiske drøm, og hvad er det egentlig for noget? Men det sagde hun bare, det lyder fint, og så skrev hun det ned, og så blev det så langt ind i interviewet. Okay. Og der har jeg sådan tænkt flere gange, hvad delen var det egentlig, jeg mente med det? Men der er nogle værdier i de steder, vi er født og opvokset her i denne her gamle del af verden, kan man kalde den. Hvis sådan Amerika er sådan en yngre del, og nu kommer Asien og Indien og Brasilien med deres værdier og deres måde at se på verden på. Og der har vi altså en enorm styrke, som vi bare skal gå ud og sige til folk, jamen prøv en gang at høre her, fortæl den på en ordentlig måde og sige, jamen, det vi kan, det har nogle unikke rødder, vi har nogle helt fantastiske ting i vores traditioner og i vores måde at være på. Altså, jeg har været højskolelærer. Altså, det kan man jo bare sige til en japaner, og så sidder de jo og tænker, hvad siger du? Højskole? Hvad er det? Og så forklarer man, jamen det er bare sådan en kasse, sådan dybest set, hvor der er tag hen på, og så er der noget mad og sådan lidt, og så bliver eleverne stoppet dernede, og så gælder det om, at de skal lære af hinanden, og de input, der kommer udefra. Der er ikke nogen linje. Det er ikke sådan, at de skal igennem nogle fag, og så skal de ikke til eksamen og den slags. Men de skal lære af hinanden, og de skal lære noget om sig selv, og de skal lære noget om, hvordan verden ser ud. Og de er jo fuldstændig bjergtaget og tænker, det er løgn. Ja. Det er jo et kæmpe luksus. Ja. I stedet for at mødes og så vide præcis, jamen jeg skal i den retning om 5 år, så gør jeg sådan, og så bliver jeg ellers bare afkrævet nogen. Ja. Men simpelthen sige, jamen, hvordan kan vi egentlig lære noget sammen? Og den tanke kunne jeg godt tænke mig, at fik konkretiseret på en fortælling, for at lave sådan en historie omkring det. Det er temmelig ambitiøst, og jeg knækker på moden i alt på det. Men pludselig har jeg jo opdaget, jamen der er andre mennesker derude også, der tænker nogle af de samme tanker. Ja. At kunne skabe en fortælling, der er så inspirerende, at folk bliver, hey, det vil jeg gerne. Ja. Tror du, at det her med at være en dygtig historiefortæller også kunne bruges i politik, altså til at flytte folk nu? Altså, nu snakker du den europæiske tanker og idéer, men hvis politikerne kunne finde ud af at sælge budskabet i en god historie, så ville hverdagsdanskerne som mig jo tænke, der er noget fedt, der er noget i det der. Altså, jeg har skrevet en bog i 2006, hvor jeg siger, at der er 3 slags historier i enhver form for organisation eller et sted, hvor folk samles. Der er dem, der handler om dig selv. Hvem er du? Ja. Der er dem, der handler om, hvem vi er. Og der er dem, der handler om, hvor vi skal hen i fremtiden. Ja. Og der, hvis du kigger på sådan en som Barack Obama, som jo har et typisk eksempel, som retoriker altid hiver frem. Ja. Men hvis du kigger på hans taler, så er det tit, som jeg kommer fra, og det vi skal gøre sammen i fremtiden.